Da de ankom til Bethsaida, kom folk med en blind mand og bad Jesus røre ved ham og helbrede ham. Jesus tog den blinde ved hånden og førte ham uden for landsbyen. Så spyttede han på den blinde mands øjne og lagde hænderne på dem. Derefter tog han hænderne væk igen og spurgte, kan du se noget nu? Manden så sig omkring. Ja, jeg kan vist se nogle mennesker, for der er noget ligesom træer, der går omkring. Jesus lagde igen hænderne over mandens øjne. Og nu blev hans syn normalt, så han kunne se alt tydeligt. Derpå sendte Jesus ham hjem, i det han sagde, lad være med at sige det til nogen i landsbyen. Jesus og disciplene forlod nu Galilea og satte kursen mod landsbyerne omkring Caesarea Philippi. Undervejs spurgte han dem, hvem siger folk, at jeg er? Nogle mener, at du er Johannes Døber, der er kommet tilbage fra de døde, svarede de. Andre siger, at du er Elias, eller en anden af de gamle profeter, der er genopstået. Og hvad siger I? Hvem tror I, at jeg er? Peter svarede, du er Messias, den frelser, vi har ventet på. Jesus advarede dem dog imod at fortælle det til nogen. Derefter gav Jesus sig til at fortælle dem om de lidelser, der ventede ham. De vil forkaste mig alle sammen, sagde han. Både ypperste præsterne, de skriftlærde og de øvrige ledere. Til sidst dræber de mig, men på den tredje dag står jeg op fra de døde. Jesus talte frit ud om det, men Peter trak ham til side og prøvede at tale ham fra det. Der vendte Jesus ryggen til Peter og irettesatte ham. Gå væk fra mig, Satan. Du forstår jo ikke, hvad der er Guds vilje. Du ser det kun fra et menneskeligt synspunkt. Han kaldte nu alle disciplene og hele folkeskaren sammen og sagde, de, der ønsker at være mine disciple, skal lægge alt deres eget til side og følge mig, også selvom det koster livet. De, der klamrer sig til det jordiske liv, vil miste det himmelske. Men de, der mister livet, fordi de holder fast ved mig og mit budskab, vil få det evige liv. Hvad gavner det et menneske at vinde hele verden, hvis sjælen går fortabt? Findes der noget, der er mere værd end et menneskes sjæl? Hvis I fornægter mig og mine ord, når I står over for denne verdens vantro og syndige mennesker, så vil jeg, menneskesønnen, også fornægte jer, når jeg kommer i min fars herlighed sammen med de hellige engle. Jesus fortsatte, det siger jeg jer. Nogle af jer, der står her, skal ikke dø, før I har set Guds herredømme blive åbenbaret med kraft.